det er svært at lave så store pladser her, uden at de bliver puklet op og ned. Det har vi gjort os meget umage med at prøve at få et jævnt terræn. Men det er jo sådan så, at det skal falde ned mod vandet. Det er vigtigt, at der er mange skibe, synes jeg. Og vi har jo bevaret havnen så meget dyb. Den er fra 4 til 7 meter, sådan så at det skulle kunne lade sig gøre. Det er ikke meningen, der skal krydse skibe herind, fordi de har for svært ved at komme ud. Og store sejlskibe kan faktisk også have problemer. I revierlinen her har vi også lagt en del af det mest forurenede jord ned i den. Der har været vand lige netop på det sted her, så der har vi kunnet tage det fra skibsværftet. I mit hoved er det faktisk temmelig problematisk at lave den her slags projekter, som også er meget forurenet. Fordi jeg synes ikke, at almennyttige midler skal gå til at rense op efter virksomheder, der flygtede ud af døren, brændte tegningerne, så man ikke kunne finde ud af, hvor tingene lå og alt det der.